Mangler du også noget mega mandigt i dit liv, så hop ind på denmandighjælp.shop og få dig en hoodie, t-shirt, plakat, mussemotte eller en dejlig taske. Du kan også få solbriller. Og det var ind på denmandighjælp.shop. Hey, hey, hey allesammen. Det er den mandige hjælp her, og velkommen tilbage til endnu en super awesome video lige på kanalen. I dag skal vi opleve en story i Roblox sammen med Kamkeen. Kamkeen, jeg har fået virkelig mange beskeder fra folk derude, der skal. Alba, når skal du lave en video med Kamkeen? Det skal jeg nu, mand. Og det her, det er en challenge-video, hvor hvis den her video ikke er den mest sete video på Aliens kanal om 30 dage, så skal Alien spise en pølse. Okay, vælger jeg selv, hvilken pølse det er? Nej, jeg vælger den. Og hvad jeg så både skal vælger jeg den og laver den. Oh jeg mener, God. Jo, lad os bare sige det, jeg laver den. Oh my god. Siger, det føles ikke som pølse, det føles mere som noget grød eller sådan noget. Så det er en pølse, spis nu bare. Okay. Okay. Så vi vender tilbage til den her video om 30 dage, og så skal den have flere visninger end nogen af Aliens andre videoer på kanalen. Og det kan du hjælpe med ved at trykke på like-knappen nedenunder, ikke også? Men mindre du godt vil se Aliens spise en pølse, altså. Det er jeg tror, vi dropper den pølsesnak nu, Kamkeen, fordi vi skal altså på tur. Vi skal med en bus her i Roblox. Hey, ej, hvor mange skal med på pølse? Jeg kan ikke det her. Hvad er det for noget? Hvor mange skal med på pølsetur? Jeg ved ikke, det er noget mærkeligt noget, det her. Vi kunne også have købt et pet, vi kunne tage med på pølsetur. Ja, det så jeg godt lige til allersidst. Så kunne vi have vores egen pølsemaskine med. Ja. Men vi bliver teleporteret. Nu. Prøv at se, teleport fail. Ej, det er virkelig godt der. Jeg kom ind! Jeg er inde i spillet nu. Please wait. Mig og Mr. White er klar. Så blev resten bare kigget. Var det fordi, vi købte pet? Eller fordi nogle af jer derude, der ikke har liket videoen nu? Jeg tror, det var det sidste. Yes, det virker, mand! Velkommen til Kamkeens Bowling Hall. Der er alle mulige kugler herover, man kan puske. Åh, ja. Du må ikke røre mine kugler, Al. Hvad for en af din kugle? Alle de her kugler er mine kugler. Du må ikke røre nogen af dem. Okay. Du kan puske din egen kugler derover. Jeg gør det bare herover, så tager jeg de her kugler. De er også meget bedre og større og sådan noget. Ej, de der er mega små, dem der. Der er kun en af. Og $5 for en kugle. Hvad koster dine kugler? Jeg har 0 penge jo. Jeg har fandt penge der. Hvad sker der herovre? Så sidder... Hvem er det? Det er Frey sidder herovre. Og Shady sidder herovre. Jeg bowler nu. Hvordan har du fået en kugle? Oh, great throw. Det er overhovedet ikke en strike, det der. Hvad? Du kunne da godt lige dele ud af kuglerne. Jeg væltede 6 kugler og fik $6. Nu siger du, at man også har nogle penge, så. Jeg har $14 nu. Prøv at se igen. Så tager jeg også en kugle. Skal jeg have den der kugle? Ej, det var dårligt. Jeg lavede et fail throw. Ej, min røg ud i panten! Ej, hvordan kan de sige, at det der var et godt throw, når jeg... Oh, mega dårligt. Okay, jeg kører igen. Nu laver jeg rigtig godt. Ej, perfekt throw! Du lyver! Hvorfor er det ikke en strike, det der? Jeg vælter... Den kører lige i midten. Okay, men nu skal vi altså tilbage, Kamkeen, fordi den er næsten 7, og vi har bowlet, jeg ved ikke, hvor længe. Jeg er ikke klar til at gå tilbage, jeg skal bowl mere! Vi skal hjem til Ethan og lege et eller andet. Jeg gider ikke hjem til Ethan og lege eller andet. Jeg vil bowl her. Men vi skal før i skaterparken, står der. Jeg bliver her. I må komme hen. Dammit! Sådan. Ja. Skaterpark. Der er sådan noget med skateboard. Jeg læste det i græsken. Jeg er ikke en skater-type, vel? Jeg er mere sådan en indenfor-type med computer og snacks og sådan noget. Apropos snacks, så har jeg lige købt en limonade. What? Du bruger bare dine penge her til højre ven? Jeg har rigtig mange penge for dengang, vi bowlede, og bare vandt penge til højre ven. Ja, åbenbart. Men nu er vi inde hos Ethan. Hvad er det for noget? Han har et Minecraft-maleri, tror jeg. Ja, det, måske er det bare et dårligt maleri. Det kan også godt være. Nej, det er Minecraft, det der. Jeg kan godt lide hans indretning. Han har 2 træstammer, en væltet stol og 2 Minecraft-malerier. Du lige går ud herfra, mens jeg laver pølser. Det kunne være dejligt. Hvorfor skal I alle sammen være herude, mens jeg laver pølser? Vi skal bruge dem til challenge senere, ikke også? Okay, hvem er klar til at spille nogle spil, spørger Ethan. Jeg har en PlayStation 5! Men det er der jo ikke nogen, der har ude at komme Kamkeen. What the crap er det her? Oh, nej, jeg skater lige nu. Hvorfor ham der hurtigere end mig? Jeg ved ikke. Har de lavet flere pølser eller sådan noget? De er lettere måske. Det er de der pets gør der. Gør så man er hurtigere. Det er det, ja. Hvorfor overhælder du mig så nu? Det er bedre vægtfordeling på skateboardet, tror jeg. Hvad starter du om? Jeg har lige været ude på toilettet og lavet pølser. Jeg har den perfekte vægtfordeling lige nu. Jeg har da også været ude og lave pølser. Jeg har lavet flere pølser. Åh, jeg kørte over. Jeg kørte ind i et eller andet. Man kan købe en... jeg kørte ind noget igen. Jeg er næsten i mål. Jeg siger bare, der er ikke nogen, der er foran mig. Nej. Jeg er den forreste. Det er da fordi, der var en anden, der var kørt i mål for længe siden. Sådan, jeg vandt, stod der. Wow, det var mega sjovt. Ej, hvor dejligt. Ethan, hvad skal vi lave nu? Okay, jeg kan ikke finde toiletter, jeg laver bare pølser herinde. Ethan kan lige lave noget kaffe til jer, siger han. Ej, det hjælper ikke. Jeg skal lave pølser i forvejen. Jeg siger nej tak. Jeg siger nej tak til kaffe. Jeg har fundet badekar, der kan lave pølser. Okay. Okay, så Mr. White fik en kop kaffe. Jeg fælles Mr. White dør nu, fordi han tog en kop kaffe. Lysikkerhed, hvor er du henne, eller hvor du henne? Jeg er lige herinde sammen med Mr. White. Er du ovenpå eller nedenunder? Jeg er nedenunder. Du er ovenpå, dig er du. Jeg er nedenunder. Okay, så siger vi, du er nedenunder. Så vis mig lige for eksempel lige, hvor den her trappe rører hen. Hva? Går den ned eller op? Det der, det er jo kælderen. Okay. Så er man jeg ovenpå, er ikke gået i kælderen, jo vel? Så er det kælderen, siger vi. Okay, så siger vi. Jeg vidste ikke, der var en kælder. Jeg troede, du snakkede om første sal, jo. Det er en første sal! Nej, prøv at se. Sådan.
Nu skal vi hen til Ethan til powerboxen. Det er usmart at have sin powerbox siddende ude på huset, så andre kan slukke strømmen. Det var bare sådan. Det er sådan noget, de er vilde med over i USA. Ej, der er ikke monster i det her. Hov, hvem der skriger? Det er ikke. Det er bare en, der laver pølser. Okay. Jeg vil også spørge, om han er okay. Skal du have en hånd? Er du tør for toiletpapir? Er lidt for meget fiber i den i hans kost. Det er helt sikkert, hvis det der er toiletskrig. Er du tør for toiletpapir, tror jeg. Check on the neighbor. Hello, neighbor. Goddag, neighbor. Okay, flifter mig ikke, der noget lyd. Det skal jeg nok selv bestemme. Hvorfor må vi ikke lade noget lyd? Er vi ikke kommet for at hjælpe ham? Vi skal da spørge, om han er okay. Oh, der er et baseballbat. Dips. Jeg vil også have et baseballbat. Dips. Prøv at se mit bat. Åh, hvad er det for noget? Hvem er okay, det hvem er det, der har taget sådan en dragt på der? Løb. Vi vil løbe. Okay. Jeg gider ikke løbe. Det er svært at løbe, når man skal lave pølser. Jeg er syg. Nu er der også en cowboy. Hvad fanden er det her? Hvad var det helt præcis, der skete? Jeg reddede lige jeres liv. Han har skudt monsteret, men... Hvorfor holder han holder stadig gunnen frem mod os? Kan du pakke din gun væk? Der er også en hundeplakat der. Oh, very nice. Hvad er det helt præcis, den her historie handler om igen, El? Jeg ved det ikke, jeg er lidt forvirret. Jeg synes, Ethan er virkelig dårlig til at fortælle historien. Det må jeg bare lige have lov at sige. Okay, der er nogen fra jorden, der åbner en portal til tre dimensioner. Jorden, sort-hvid paradis og det gamle vest. Okay. Det er en lang historie, men alt det, du skal bruge, er, at du skal finde to ting. Du skal finde to halskæder eller andet. To ting. Vi skal bare finde to ting nu. Først skal vi finde noget, vi kan kæmpe med. Battet! Første mand til at få et bat. Kom, King Gaming. Ja, der er alle mulige ting, den viser nu. Hvad er det for noget? Og kan man også slås med det her billede? Det er alle mulige våben. Nå, det skal jeg da også have. Han har bare baseballbat alle steder i det her hus, jo. Jeg har taget en pitchfork, så en træffer. Jeg lægger en hammer ude på toilettet. Det er så, hvis han stopper toilettet til, så bruger han lige hammeren til at få det igennem. Okay, nu skal vi følge efter ham. Finde pendanger. Altså, jeg synes egentlig lidt med... Altså, det gik fra, vil du have noget kaffe til, at der er åbnet tre portale til forskellige dimensioner. Og vi har lige samlet våben i naboens hus, hvor der var et monster over en cowboy. Jeg synes, det er en fed historie. Det er den første portal lige her, ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Den er god, den der. Der finder vi en af de der ting, der er to timer senere. Selvfølgelig. Det var lige det, vi manglede 2 timer senere. Så vi skal den her vej. Jeg har glemt min iPod Nano. iPod Nano? Der er ikke nogen, der har en iPod Nano mere. Alle de seje har en iPod Nano. Har du en iPod Nano? Jeg har da engang vundet en iPod Nano i Tivoli. Det er et godt sted. Okay, ved du, hvad der også var et godt sted at være? Der, hvor vi kom fra og boede. Ja, det synes jeg også. Vi vil lave et bål. Ethan er blevet træt nu. Ethan vil ikke hjælpe til med at lave bålet, det er den siger. Jamen det tror jeg, det må være sådan noget. Hvad siger du? Et eller andet med bla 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 bla. Okay, jeg fik ikke fat i. Jeg har bare stå stille, mens vi andre laver det hele. Kender typen. Okay, lad os finde noget stof. Jeg har fundet den første til Wooden lock. Jeg finder en her. Ej, jeg skal vade tilbage med den. Ej, det kommer til at se langt til det. Jeg har taget en sten. Tror du, det er sådan, man laver en portal til en anden verden? Samler nogle sten og nogle brædder? Hvad er det der for nogle ansigter, der er dernede? Det er Ethans forældre, der er på vej, tror jeg. Der render nogle mennesker over dernede. Det er hans far og mor. Ethan, du har glemt at lave matematik. Det er Summers. Hvorfor har han det på? Hvorfor hjælper Jan der ikke med? Hvorfor er det kun mig, der gør, tænker jeg? Vi mangler stadig 2 sten og 4 lodark. Jeg forstår det ikke. Er det 2 mennesker i forklædning, der tilsammen udgør ham der? Jeg ved det virkelig. Like den her video, hvis det er et mærkeligt spil. Ethan og Peter har faldet i søvn. Mangler en lock nu. Jeg havde den sidste lock. Jeg vil bare kun en sten. Hvem har stenen? Lige sige, der findes en sten med. Og det kan være, det ham der og cowboyen der. Prøv at se. Han kommer med en sten nu. Kommer med en sten nu? Det tror jeg. Han kommer med en sten. Summers, yes. Alle venter kun på dig, man. Yes, man, herre cowboy Summer. Let's go. Kom så. Det er dejligt toilet, I har bygget til mig her. Hvad sker der med dig og din tarm? Det er godt, synes Ethan. Han elsker pølser. Hvad står der? Farverne, de forsvinder. What? Hvem er Peter? Det ved jeg ikke. Han er bare crasher vores fest her. Peter, du er ikke inviteret med til vores fest. Hvad skal jeg gøre? Okay, vi vil ikke komme for sent og leve i en sort og hvid verden, kun fordi I vil sidde her. Jamen... man tager skade og stå i pullet. Så er det godt spil, det her. Det plejer Peter, normalt. Peter, han væltede. Nej, Summer væltede også. 39 minutter senere. Ej, hvor skal jeg lave pølser nu? Okay. Et eller andet sted herinde, der er pendangen. Det vi skal gøre, er at finde. Hvor langt gik vi lige på 39 minutter? Gik hen til et hemmeligt laboratorie, som samtidig også ligner et fysiklokal. Okay, den er låst. Skyd den! Den er låst. Det er derinde, de gemmer alle fysiktingene, ikke også? Den er altid låst. Find noget, du kan åbne døren med. Okay, kom King. Hvis du tager fat... Der er en rød knap her. Du skal bare tage fat, og så lige smadre mit gevir ind i den der. Nej, jeg trykker på den røde knap, der var. Det virkede. Jeg kom først. Jeg lød, der kom først. Jeg har blevet lavet pølser, altså. Nej! Bier! Sådan, cowboy. Så skyder du dem bare. Okay. Vis mig noget farve. Hvad er det her med farve at gøre? Jeg ved det ikke. Jeg går lige herover og ser, hvad der sker. Okay, så vi skal... Hvordan viser man dem her farve ved at tæve dem? Så kommer der blod af dem, og den er rød. Okay. Der kommer ikke noget ud. Der er der gjort det. Kom, King Gaming, for the win. Hvad skal vi nu gøre? Ja, hvad skal vi? Gå fremad og finde pendanten. Okay. Kan I ikke lige åbne døren? Der skal I. Og en videnskabsmand. Ja, det selvfølgelig. Han har pendangen. Kom, King, prøv at se. Okay, vi smadrer ham. Giv mig pendangen. Han har den anden pendang.
Hvem har allerede den første? Da jeg var ude og lave pølser, så lå den ud på toilettet. Og der er også en tredje pandang! What the crap? Hvad snakker du? Jeg er forvirret! Jeg har altid haft et blackout eller sådan noget, der sker mig... Der er en pandang! Der er to pandanger nu! Wow! Nå, vent lige, Cowboyen, han har også en pandang. Prøv at se, han har det der K på der. Jo. Kom, vi smadrer dem. Det bliver vi da nødt til, åbenbart. Hvor er mit bat hen? Okay! Hvor er mit bat hen? Okay, hvad står der strømforbruget på 13, Kompkane? Ja, vi skal da bruge mit bat, hvis jeg skal vinde det her. Hvad er det der? Hvad er det der? Du kan da ikke tæve det der med et bat? Jeg kan da godt tæve alle det her med et bat. Okay, den gik i stå, den der. Fedt. Så er der op og smadret med battet. Power usage 13. Hvordan stopper vi det der power usage? Okay, jeg blev ramt lidt der. Kun lige kommet i gang, okay? Jamen, de nogen gør noget. 28% nu. 28% strøm. Nogen gør noget, mand. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Der er også en usynlig laser-område lige her ved siden af den her. Prøv at se, der er sådan en rødt område, vi kan ikke gå igennem. Ui, Jane har mistet meget liv. Jeg er ikke sikker på, at hun overlever det her. Okay, nu stiger den. Nu er den på 55. 55%! Det kan være, at der rammer 100 af den kortslutter. Oh, really? Really? Det tror jeg ikke. Nej! Det gengæld går også stærkere og stærkere nu. Okay, hvem er det, der drikker noget? Drak du noget der? Der var en, der sagde... Og Jane døde. Nej! Jane! Nu får du finde noget af det med de tre portaler og... Oh, nej, Jane! Du finder ikke pendangerne nu. Nej. Okay, kan det gå hurtigere? Nej, det tror jeg ikke kan. Nå, hvordan? Vi er på 73%, Kompkin. Jeg er på 13% liv. Nej. Føler ikke rigtigt, vi får en chance her. Jeg føler, jeg er lige ved at dø. Du skal bare undgå det der siger bum bum. Jeg skal undgå alt, hvad der siger bum bum. Ja, ingen bum bum. Sådan. Okay. Help! Jeg har 12 liv nu. 99%! Du skal jeg overlever ikke sådan en snortop igen, der bare se. Jeg tror faktisk slet ikke, jeg er blevet ramt af snortoppen overhovedet. Just keep hopping, just... Jeg er død! Click okay, to revive dem! Okay, nu går det fuldstændig amok. Der er ikke nogen, der klikker til at revive mig. Det kan vi ikke! Der stod click to revive dem! Nej, det gjorde der ikke. Det liv! Yeah! System! Exhausted, jeg tror, jeg er der på, mand. Farven er forsvundet. Hit med pandangerne! Ja, frem med pandangerne. Sommer er helt mørk. Prøv at se, jeg er helt mørk. Cowboyen er væk. Pandangerne ligger lige her, mand. Jeg er også blevet helt mørk. Prøv at se. Jeg tager den her. Okay, hvis der er en, skal ofre sig. Den stærkeste skal ofre sig. Og Peter har lige sagt, at det må Sommer gøre. Det synes jeg er godt valg. Jeg skal i hvert fald ikke ofre noget som helst, det er helt sikkert. Ej, jeg vil også sige, Sommer er et godt valg, vil jeg sige. Godt valg. Okay, prøv at stoppe. Prøv at stoppe Sommer. Jeg synes, kan godt lide dig endnu, far. Jeg synes, det er fint nok, at han tager en for holdet. Det synes jeg faktisk er fint. Ned med han har selv valgt det. Ned med farver, siger jeg. Det vil ikke have farver. Du vil ikke have farver? Jeg stemte nej. Vi fik colorful ending. Kommer farverne tilbage nu? Farverne er tilbage. Wow, så skal Ellen spise en pølse. Det var da overhovedet ikke det, vi snakkede om. Skal det være en chili pølse eller aioli pølse? Jeg vil bare være, skal jeg til frokost nemlig her. Det er jo nødt til at planlægge. Okay, men kom Kim, man skal 4 dage senere, men man skal spise varieret, så jeg foreslår, at du tager en af hver. Jeg troede, vi var færdige. Vi fik en ending af alt muligt. Vi er klar til at spille. Vi skal jo spille Xbox igen jo. Eller nej, det var PlayStation. Nå, okay, men det ved jeg. Hvad står vi skal finde? Starter vi forfra nu, eller hvad? Var det kun den ene verden, eller hvad? Hvad sker der? Jeg har ingen idé. Tænker du stadig nogle gange på Sommer, den der kobberter der? Det her rum er blokeret, har du set det her rum? Jeg er gået op til konsollen. Jeg blev bedt om at gå op til PlayStation. Prøv at se det her rum. Prøv lige at komme ud igen. Hvor er du hen? Her. Du kan da ikke bare sige her. Ethan står og kigger ind i en væg. Nå, derovre er du. Der er noget galt. Hvad sker der, mand? Hvad? Vi skal da finde ud af, hvad der er i det der rum der. Hvad sker der? What? God damn it, man. Vi har reddet verden. Alien skal spise en pølse. Jesus. Er du lige så forvirret som jeg er? Nej, jeg ved præcis, hvad der skete. Ja. Men venner, hvis I derude, som har set den her video, ved alle sammen præcis, hvad det gik ud på, ikke? Så like videoen og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad det var, den gik ud på, fordi jeg er sikker på, at nogen ikke ved, hvad den gik ud på. Men hvis du ved det, så skriv det lige. Så kan Kompkin lige tjekke den. Han sidder ned i kommentaren lige og giver dig et like, hvis det er rigtigt. Pølsetid! Okay, tak fordi I så med. Det er pølsetid. Vi ses alle sammen. Hey. Tak fordi I så med.